Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag, og vi har gang i huset her. Sofie er færdig med sin hjemmeskoleundervisning. Malle er stadigvæk i gang og ligger lige nede på gulvet her i stuen og er online med sin klasse. Og jeg taler lige lidt om dagen i går, hvor der var håndboldkamp. Wow, verdensmester igen. Ej, hvor er jeg stolt af Danmark. Tænk, at vi blev verdensmestre igen. Og jeg håber, jeg ser videoen, jeg laver for Nadia. Jeg gik helt amok. Nadia, hun lever altså så meget i håndbold. Hun har set alle håndboldkampene, og ja, hun gik helt hoppet og dansede, og det var også bare så stort i går. De blev verdensmestre. Jeg er meget stolt af Danmark, og jeg er lidt ked af, at jeg ikke har fået fulgt med i alle kampene. Det var først, da mine forældre snakkede meget om det. Nadia snakkede meget om det, og så tænkte Thomas, at ja, selvfølgelig skal vi følge med. Altså. Så vi har aldrig været sådan nogen, der så meget sport. Jo, Thomas har set Formel 1, men ja, ellers har vi ikke sådan nogen, der har fulgt så meget med. Kun når det var sådan noget som verdensmesterskabet, som det nu var i går. Så det er klart, så skal man da helt klart følge med. Og det var jo så flot, og jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg ikke gik glip af den kamp. Fordi det var virkelig, virkelig spændende. Også kampen før det så vi også noget af. Det var også så spændende, at jeg næsten ikke kunne klare at se det. Så, men i dag skal vi ud og gå en lang tur. Solen skinner, og alt er så smukt udenfor. Det er frost, der er lidt sne, og jeg har hørt, der kommer meget mere sne. Og det synes jeg faktisk er dejligt. Jeg elsker forår, og vi er i februar nu, og foråret er lige om hjørnet. Men stadigvæk er det jo langt til sommer, lang tid til det bliver sommer. Så jeg vil hellere have lidt sne og frost, end jeg vil have sådan 8 grader og regn. Så vil jeg hellere have, det er, ja, frost og sol og smukt vejr. Men jeg har som sagt købt noget nyt tøj online. Jeg ved, har købt den flotteste jakke, frak, kald det hvad du vil, som jeg vil tage på i dag, hvor vi skal ud og gå tur ned til centret. Vi skal helt klart ned og handle. Vi mangler både ost og skyr og ja. Og her hverdagen prøver vi på ikke at spise kage. Vi fik nok kage i går til håndboldkampen. Vi spiste den lækreste franchise kage. Og det går altså ikke i hverdagen, så Thomas, jeg har lige prøvet at tage os lidt sammen. Så vi køber noget vaniljeskyr, 0,2%, så om aftenen kan vi lave vaniljeskyr med frugter på, mørk chokolade og mandler. Og det smager også rigtig, rigtig godt. Så, men nu tror jeg lige, at spørge Sofia, om hun vil være med til at åbne den kasse, jeg har bestilt det her tøj. Hvor jeg har bestilt det her tøj fra, og så kan I se, hvad jeg har fået shoppet. Hvad så, Malle? Hvordan går det? Er du stadigvæk på? Okay, Malle ligger her og på. Hej, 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 hundebasse. Hej, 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 Fluffy. Hej, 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 hej. Hva? Må du godt snakke, Malle, nu, eller lytter du til, hvad læreren siger? Lytter du? Nå, så til at stille. Hej, hej, hej. Hej, Fluffy. Her hvad skyr du med? Du skal lige være stille. Malle er stadigvæk i skole. Ej, ikke skyd efter hunden eller mig, vel? Ja, det må du. Men Sofia, hvis ikke vi larmer for meget, nu Malle ligger der, ikke? Vil du så være med til at åbne en kasse med noget nyt tøj, jeg har købt? Ja. Og jeg lover dig, jeg har købt en flot jakke, eller frakke, hedder det vel. Så kan jeg tage den på, hvis du vil med ned i centret? Ja. Hvad var det nu, du manglede? Du kunne ikke finde den saks. Mm. Så kunne du købe en ny saks ned i centret? Jamen, hvis jeg lige pludselig finder den, så kan jeg give den nye til Malle, og så kan jeg få min egen tilbage. Ja, det var en god idé. Men jeg går lige ind i soveværelset og finder kassen. Jeg glæder mig til at vise dig, hvad jeg har købt. Må lige se, hvad det er, du har der. Den her, det er Malle, så jeg fandt den op. Nå, bare sådan en skumgummi. Det er meget sjovt. Ja, nå, men ja, jeg henter lige kassen, Sofia. Ja. Hvad siger du, Amalia? Om 7 minutter. Har du pause 7 minutter? Om 7 minutter, så skal jeg ind igen. Ja, men har du lyst til at være med i vores video? Altså, du er ligesom med i videoen nu, men har du lyst til at se, hvad mor har købt? Nogle gange lægger de altså også noget med. Noget slik. Altså, ikke noget, jeg har købt, men nogle gange sådan lidt service, eller sådan en lille slik ting med en lakrids godt nok. Mm. Så jeg ved ikke, om I kan lide det. Vil du prøve at være med? Mm. Kom. Nå, hvad du er så lejesyg. Og pigerne elsker vores hunde. Anna, hun gjorde det der i går. Især i dag på mig. Rev hun der? Ja. Nå, ikke så voldsomt, Sofia, men det er måske en leg, jeg har. Men ja. Det er fordi, det gør hun med alle sammen. Nå, hvad gør hun, Malle? Prøv at
Prøv at se. Hvis man puster på en, så bliver man sur. Prøv at se. Ja. Min lærer går lige væk. Så voksen er efter mig. Ja, det er ligesom om, hun slår med fødderne. Nu skal Malte prøve, Sofia. Ja, yes. Malte vil også gerne lige prøve, ikke? Så må man engang sige hej. Det må du også, men nu vil Malte vise noget med at puste. Ja. Det kan jeg godt se. Ej, det er sjovt, hvor hun slår med poterne. Det er virkelig sjovt. Det gør med alle sammen. Nå, men Sofia, så kan du klippe min kasse op. Jeg har købt tøj for Book Copenhagen, og det er ikke reklame. Hvad? Hvorfor siger du hele tiden, at det ikke er reklame? Det er fordi, så skal der stå reklame på videoen, jo. Så jeg må hellere lige sige, det er jo noget, jeg selv har købt. Nej, jeg har fjernet adressen, det kan man ikke se. Åh, pas på, den saks, jeg tror, jeg gør det, Sofia. Nu skal I bare se, hvad jeg har fået købt hos Book Copenhagen. Jeg elsker den butik, og det er virkelig en af mine yndlingsbutikker. Og lige nu er der jo 50% udsalg hos dem, og jeg har shoppet så meget nyt lækkert tøj, jeg gerne vil vise jer. Først har jeg købt den her bluse. Wow, er den ikke flot, Sofia? Og den koster rigtig 500, men der var 50%, så jeg gav altså kun 250. Hvad er det her? Prøv at kigge. Jeg håber, det er nogle sutsko, for jeg mangler faktisk nogle sutsko. Ja, okay. Jeg tror så, det kan være den her lidt her. Ja, det tror jeg. Det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg. Jeg håber, det er nogle sutsko, for jeg mangler sutsko. Det er virkelig små, mor. Er det ikke flotte? Jo, men det var mega små. Det er, fordi jeg har en lille fod. Nej, jeg har ikke nogen speciel lille fod. Jeg tror, jeg har en meget almindelig fod. Jeg plejer at bruge størrelse 39. Men jeg tror faktisk, jeg har taget dem her i 40. Fordi jeg synes, de var lidt små i størrelsen, engang jeg købte dem. Er det ikke flotte? Jo. Fordi jeg er lidt træt af de her sutsko. Hvad er dem? Jamen, jeg vil gerne prøve dem. Nej, det men du må indrømme, de er flotte, ikke? Wow. Ja, så er det et for store til mig. Ja, men du har godt set de her, ikke? De er vist lidt slidte, de her næsesko, han har sagt. Jamen, jeg er ikke. Så prøv at se her. Wow. Det er da meget flottere, Sofia, ikke? Er det ikke meget flottere? Hvor passer det? Ja, det er sådan lidt bamsestøvlagtigt. Nå, så dem er jeg rigtig, rigtig glad for, dem her. Og min festbluse her skal vi da også pakke ud. Er det ikke flotte, Sofia? Jo. Skal vi se. Skal I bare se det flotteste, jeg har købt. Det er den her jakke, jeg skal på, når vi skal gå tur. Se, der var en lille slik ting med. Det er den, vi ikke kan lide. Prøv at se. Men jeg kan ikke lide dem. Nej, men det er sødt, det giver sådan en med. Så kan Malle få den. Ja. Hvad sker der? Ja. Der var ikke lige her, fordi det blev en dårlig. Hvad hun sagde, hun knurrede lige før. Ej, hun er virkelig for temperament. Har du fået temperament, selvom du kun er 12 uger? Hvad? Har du fået temperament? Men det tror jeg ligger til pomeranerne, de har meget temperament med alle. Hold op. Hvad? Håber vi ikke, du bliver lige så sur hund, som Carla kan være. Hun kan være sur, Carla, ikke? Hvad siger du, Sofia? Jeg har heller fra for den her. Det er sådan en agtig pose. Hvad skal du bruge den til? Når du er så kreativ, du skal sikkert lave et eller andet med den. Mm-hmm. Det er helt i orden. Må, vil du se, hvad jeg så laver? Ja, men jeg vil rigtig gerne vise den frakke, jeg havde købt. Nej, så kan du lige rundt gøre det. Skal jeg ikke lige vise min frakke? Det er det sidste, jeg har købt. Jeg har købt nu. Du skal huske, du skal på om 7 minutter, Malle. Prøv at se den her. Men du skal lige se med fragtmal. Den koster normalt 1000 kroner, men der var 50%. Så jeg gav 550 for denne her frakke, og jeg glæder mig så meget til at vise jer den. Mor. Færdig med skolen for i dag? Du skal ikke på mere nu? Jeg plejer altså at være 2 gange på om dagen. Men klokken er jo altså snart 14, Sofia. Jeg kan ikke engang huske, når jeg var 2 gange. Nå, nu skal I se den her lækre frakke, jeg har købt. Wow, er den ikke flot? Prøv at se knapperne. Jeg synes simpelthen, og den er helt lækker blød. Prøv at mærke, hvor blød den er. Skal jeg lige prøve den, Sofia? Nej. Er den ikke bare lækker? Nu skal mor lige prøve den, ikke? Så fik jeg den her super, super lækre frakke på, og jeg synes simpelthen, den er så lækker. Hvad siger du, Sofia? Oh, den passer virkelig godt til dig. Nej, tak. Den er også virkelig, virkelig flot. Og blød, jeg er så glad for den, og jeg glæder mig til at tage den på i dag, når vi skal ned til centret. Her til sidst, så vil jeg lige vise jer min bluse her. Og
Skal vi lige pakke den her festbluse ud, Sofia? Så alle lige kan se, hvor flot den er. Sofia har fået lov at pakke den ud, så kan hun nemlig holde den op, så alle kan se. Det er sådan lidt en festbluse. Jeg synes, jeg mangler sådan lidt en festbluse. Skal jeg holde den op? Ja, tak. Altså, jeg skal lige... Jeg tror lige, du skal finde ud af, hvor du gør det henne. Ja, der tror jeg, du skal holde den op. Det her er ryggen. Så jeg hjælper dig lidt. Jeg tror lige, jeg hjælper dig. Jeg ved ikke. Nej, jeg tror... Prøv at se, skat. Jeg prøver lige selv at rette den ud. Nu kan I se min festbluse meget bedre her. Mor, det er sådan her, jeg har ønsket mig. Er det rigtigt? Ej, den er også flot, ikke? Så hvis mor skal til fest, så kan hun tage den her på. Jeg synes simpelthen, den er så flot med det guld. Har mor lige fået meget lækkert nyt tøj? Hvad? Nej, det er ikke din skat. Nu tror jeg, vi vil slutte videoen af. Og når Malle er færdig med sit online-undervisning, så tror jeg, vi skal ned i centret. Ja. Ikke? Fordi solen skinner derude, og ja, Sofia trænger til at komme ud og få brugt noget energi. Ja. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Håber, jeg har kunne inspirere jer, og håber, jeg kunne inspirere jer. Husk at give videoen et like og abonner, hvis I kan lide det, I ser. Og tak, fordi I så med, og rigtig dejligt.